Hej og velkommen til Mikkels YouTube-kanal, The Share Finder, The World. Så har jeg været inde og kigge på børsens investor, borsen.dk, og fundet her Nilfisk Holding. Og Nilfisk Holding, det er jo støvsuger, og støvsuger til fabrikker, og, eller støvsuger til virksomheder og hjemme. Og de har jo haft et meget godt regnskab. Og hvis man går ind her og kigger på børsmeddelelser og går ind og kigger her, så sætter vi den på dansk, og så kan I så se her, Nilfisk har haft et godt resultat i 3. kvartal 2022, har haft en vækst på 5,4%, og det er jo ganske udmærket. Man kan jo læse her, i 3. kvartal lykkedes det Nilfisk fortsat en positiv udvikling fra de første to kvartaler i 2022, på trods af den aktuelle globale økonomisk afmatning, ikke? Vi ved jo, at det har været et helvede år 2022. Og det, er jo, det skyldes jo rigtig, rigtig mange ting. Det skyldes efterværende for COVID-19, og det skyldes den krig, vi har fået nu her mellem Rusland og Europa. Og det er jo med til at ødelægge lidt af det her, den her glæde, man oplever, når det går godt for firmaer. Også det andet problem, der er, det er det her med komponenterne til de forskellige maskiner, som har været svære at skaffe. Det er også en af tingene til, at det ikke går så godt for Nilfisk, eller har gået så godt for Nilfisk i den retning. Men selve produktionen og selve forretningen går godt for Nilfisk. Bare ikke med det her, de mangler de her komponenter. Det gør man jo overalt i verden, der mangler man de her komponenter. Og mange gange så har det jo været sådan, at vi har købt komponenterne af Kina for eksempel. Kina har jo lavet meget af de her komponenter. Man har faktisk begyndt nu selv at lave sig deres egne komponenter. Fordi det er så usikkert med Kina, og det er så usikkert med Rusland. Og mange firmaer har også lukket ned i Rusland, fordi det er så... man kan jo ikke drive forretning, når man har en konflikt med landet, så er det svært jo at drive forretning. Så derfor er man begyndt at lukke ned for de forskellige steder, og sammen med Nilfisk, de er også begyndt at lukke ned i Rusland, og der er mange selskaber af de danske selskaber, der lukker ned i Rusland. Og det, selvfølgelig, det har jo selvfølgelig en afmatning på alle på et eller andet tidspunkt. Men når man går ind og kigger på kursen på Nilfisk lige i dag, så synes jeg, at den ligger meget lavt. Og klokken den er 7.12 lige pt, og jeg kunne godt forestille mig, at den kom lidt op igen. Det kunne jeg godt forestille mig. Jeg kunne ikke forestille mig, at den faldt. Ikke med det her positive resultat. Altså, det er jo positivt. Det er jo ikke minus minus, som jeg altid plejer at sige. Og hvis man går ind og ser, så kan man jo se, at se første kvartal og tredje kvartal, der er den jo stigende. Væksten er stigende, ikke? Det er positivt. Det hele er positivt. Og når man køber Nilfisk, så skal man tænke fremad. Så skal man ikke sige, det er nu og her, man vinder nogle penge. Men man skal tænke sådan lidt fremad. Sådan et par år frem. At det godt kunne være en god forretning at gå ind og investere i den nu. Når den ikke er nede i den pris, den ligger i lige pt. Og for the English people, I found this Nilfisk holding. I think this stocks look low now, and I think this is a good time to go to buy it. Yes, for me, I know. No, for you, you must sell. Go in and read about them. I have said this on in English. You can read this self. You will go in on borsen.dk and read for yourself. My English is not so good to tell you about it, but you must self go in and find out. And I think the stock is low right now. It's 130. I think then will come up again. Yes, and you can go in here now and see in 3 years. You can see here it's 130, and you must go over here to. In December 20, in the Corona time,
and you can see it's down there too, and so long times ago, it's 3 years ago, it was down there in 130. Now it's down too in 130. It have a positive. This is a positive, yes. I will have you go self in and read before you buy something about this one here, Nilfisk Holding. It's very important you read before you buy. But I think this stock is down right now, yes. Maybe this will go more down, I don't know. But I don't think so. It's real low now, right now. You could say 5 years, and you can see here, and this, no, yes, it's updates on the site, and you can see here, in 5 years, yes, now it's down here, down 61%, yes, in 20, the corona time is 36, now it's 139. I think this stocks will be a bit good to buy, yes, on the long time. You must think on the long time, yes, and you will make some money on this, yes. This was a little information on Nilfisk Holding. I will tell you by my side here in YouTube, yes. You can still go in and read about them on borsen.dk, yes. I go back to Denmark again. Ja, og til jer andre, I må så selv gå ind og sidde lige og læse, men jeg synes, den ligger lavt, 129. I kan jo selv følge den. De har haft et udmærket regnskab i hele 22. Og der kommer jo noget her i maj igen, der kommer et første regnskab, første kvartal her i maj måned. Der bliver noget generalforsamling eller sådan noget her dens, i 23 her, eller i, hvad hedder det, hvad var det jeg sagde her, i, hvad var det jeg lige sagde, hvor blev den af, hvad er kalender her, jeg tror det var herinde i februar, der kom der noget generalforsamling her, men I kan selv lige gå selv ind og kigge, på Nilfisken i dag. Ja, det var lige det, jeg ville fortælle. Så vil jeg gå igen, så må I have en rigtig god mandag. Og til the English people, you may have a good day too. Hey.